Hej og velkommen til min kanal. Jeg er Marolle, og i dag der skal vi spille noget Sims. Vi er stadig i gang med Disney Princess Legacy Challenge, og vi er i gang med generation 4, som er Aurora. Og hun er lige stukket af hjemmefra. Hendes bror står faktisk lige her. Jeg vil give ham et familiekys. Hvad vil han synes om det som teenager? Hun kunne godt prale med karakterer over for ham. Hvem er du? Og du er, ja, en vi ikke lige snakker med. Jeg elsker den der top, hende her hun har på. Jeg ved ikke hvorfor jeg synes, at hende her hun er virkelig en flot simmer. Men hun har virkelig også noget smart tøj på. Jeg tror ikke det er mig, der givet hende tøj dog. Her er Aurora. Hun hilser lige på hendes bror, og så tror jeg faktisk lige, at hun vil snakke med rektor. Hej rektor. Jeg tænker, at vi gerne vil dimittere tidligt, fordi hun er flyttet hjemmefra, og hun klarer sig godt i skolen. Hun har det rigtig godt, og hun er altså klar til det her range-liv. Hvorfor står du sådan over for mig? Hun er klar til det her range-liv med, det er ham derovre, der gør et eller andet, vi ikke kan lide. Nå, hun er klar til range-livet, så derfor så, siger hun stop. Ved du hvad, kan du ikke lige gå? Du er da ikke særlig sød. Du er... Så, nu tror jeg, hun siger det. Rektor, hvorfor siger du ikke noget til ham? Han opfører sig ikke rigtig godt. Hi-ya! Ej, stop dog! Jeg kan godt forstå, at hun er noget anspændt. Men kan vi ikke gå ud af den her samtale, fordi pausen den slutter lige om lidt? Sådan. Vil du dimittere tidligt? Jeg har aldrig gjort det her før. Er du sikker, hvis Aurora dimitterer tidligt, er hun ikke længere studerende? Hun får mulighed for at få et karriereforspring, men hun kan ikke deltage i dimensionen. Og som sagt, jeg har ikke lige gjort det her før. Jeg har dimitteret tidligt, når de har ringet, og det er så fint, at jeg aldrig gjort det på skolen, så jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske nu. Men ja, vi kan ikke deltage i dimensionen, men det gør heller ikke noget. Vi er klar til range-livet. Ja, tidlig dimittent. Tillykke, Aurora er dimitteret tidligt fra gymnasiet. Hun har udmærket sig på sig så eksemplarisk akademisk, oh my god, at hun fik sit eksamensbevis som teenager. Mine ord, de flyder sammen. Den tydelige dimension betyder, at Aurora kan begynde sin karriere tidligere og få et forspring i sin professionelle vækst, hvis hun ønsker det. Og det gør hun. Godt, så tænker jeg bare, hun tager hjem. Jeg kunne også godt tænke mig, at jeg ved ikke lige, hvor hun er henne. Jeg kunne også godt tænke mig, at Philip dimitterer tidligt, men fordi jeg ikke har spillet med ham før, så har jeg ikke kunne få hans karakter op. Så vi må lige vente, og han må lige gå lidt i skole endnu. Og så passer, Aurora jo bare rangen, og det kan hun også godt. Hun er en dygtig simmer. Hun kan lige tage et bad, for hun lugter en lille smule. Og så tænker jeg, at hun faktisk skal ringe til range dyrespørgsel. Men inden det, så er der jo faktisk nogle beskeder heroppe. Aurora dimitterede tidligt. Tillykke. Selvom gymnasieeventyret slut, kan Aurora se frem til en række præstationsboost i fremtiden, takket være sin ihærdige indsats. Hun kan starte på universitetet som teenager. Sejt. Hun har bestået sin eksamen, og hun får sit officielle gymnasiebevis med posten, og vi har hentet det, bliver det før til husholdningens inventarliste. Det er allerede indrammet og klar til at blive hængt op. Der er eksamensforberedelse efter skole i dag, alle. Det er vi ligeglade med. Nå, jamen, så vil vi jo ringe til rangedyrbørsten. Og det koster 1000 kroner at købe en hest, og det koster 250 at adoptere en hest. Og jeg tænker, at vi lige kigger på, hvad der er for nogle heste, fordi
Aurora kunne godt være sådan en, der... Du er færdig med at være... Åh, den glitch, den er bare træls. Du, Aurora vil gerne adoptere en hest og passe på den. Men jeg tænker ikke... Altså, jeg har lidt lyst til, at det skal være en ældre hest. Men de bliver jo ældre. Og jeg har lyst til, at vi skal have to heste, som kan få et føl sammen. Så her har vi en modig, aggressiv og krævende. Kelpie, Kentucky. Aggressiv, trodsig og energisk. Det der, det ligner et føl. Ja. Og Pegasus er ældre. Og jeg, så det er dem her, vi har at vælge imellem. Jeg hælder lidt til Kelpie. Det gør jeg simpelthen. Vi tager Kelpie. Og hende for går vi lige efter og får fat i. Og henter på adoptionsbureauet. Vi må se, når de kommer tilbage. Godt, Kelpie er klar til at blive adopteret. Og jeg vil gerne skifte navn på Kelpie. Men jeg kan ikke lige huske, om Kelpie er en dreng eller en pige. Så jeg tænker bare, at det ændrer vi på bagefter. Sådan. Nå, hej min ven. Klø på halsen. Tal med. Tænker vi lige skal lære den at kende. Kan vi håndfodre? Vi har faktisk tre jordbær. Det tænker jeg godt, vi lige kan bruge en. Åh, den er lidt trist. Så kunne jeg faktisk godt tænke mig... Altså, nu skal vi jo passe på med, hvor mange penge vi bruger. Vi har lidt hesteområde herovre. Kunne vi have et drivhus herhenne? Kunne vi ikke godt det? Vi har ikke så mange penge. Sådan der. Jeg vil jo gerne have noget specielt. Men nu tager vi altså bare lige sådan en dør. Det er det, vi har råd til. Vi tager sådan noget tag her. Det er det, vi har råd til. Fordi vi har altså ikke særlig mange penge. Og så skal vi jo lige... Tager vi den... Jeg vil jo gerne have det her. Sådan. Fordi så kan vi plante nogle planter herinde. Sådan her. Men vi bliver jo også nødt til... jeg vil gerne have dem her. Det bliver vi nødt til lige at have. Eller nødt til. Det vil jeg have herude. Tænker, hvis vi lige tager tre. Her. Og hvis vi har to jordbær, men hvis nu vi køber sådan en her, så starter vi ud med det. Ej, vi kan jo ikke have nektarbryggeri endnu. Okay. Så gør vi sådan her. Og der. Man kunne jo, jeg ved godt, det er ikke det, vi skal tjene penge på, men lige plante nogle roser. Vi ikke kan spise roser, men så kan vi lige plante nogle. Det er et lidt mørkt rum. Og så her. Og køb frø til kæmpe afgrøder. Vi har kun 67 til millioner. Jeg tænker, at vi køber... I hvert fald en græskar. Så kan vi købe en salat og en svampefrø. Og så kan hun også lige plante det. Og jeg tror ikke, hun har så højt et niveau i... I havebrug? Nej, det har hun heller ikke. Så hun kan slet ikke, hvad hedder det,
hvad det hedder, gøde endnu. Så det må vi simpelthen vente på. Og så skal vi have vandet det hele. Hvis man pjekker for skole, for... Nej, du skal ikke tage hjem. Hvorfor skulle du dog det? Vi skal nok klare det herhjemme. Nej, hvorfor vil han virkelig gerne hjem? Når du har gjort det, så kan du lige få nogle rester. Åh, det er sådan en helt rags to riches, vi har her. Men det er lidt træls, fordi jeg havde egentlig tænkt, at de skulle have sig en hest mere. Så de havde en hver. Og nogle får og nogle geder. Nej, du skal ikke pjekke fra skole. Stop. Der, i denne her verden er der jo også de der skilte. Dem her skilte. Og så kan man... Fællesskabsjobs. Lad os træne naboens hest. Eller hvad, prøv at se her. Ridefærdig udholdenhed øger løn. Vi har ikke nogen af dem. Så lad os bare prøve. Men nu skal hun lige have lidt at spise. Tager du den med dig? Det gør det. Det gør du. Super. Så tager du bare lige afsted, og så vender vi tilbage. Aurora er næsten lige taget afsted, og så spørger Philip om han vil tage sin klassekammerat Feline på besøg. Selvfølgelig må du det, det er din søster. Og så kom jeg også til at tænke på, vi skulle egentlig have tjent nogle penge, så det kunne godt være, at vi ikke skulle det. Han har det lidt skidt. Jeg kunne godt tænke mig, at du laver lektier. For du er kun middel. Åh, for søren. Hej Feline, kommer du ikke med ind? Spørg om fællesskabet. Har du set min nye hus, hvor jeg er flyttet ind? Spørg om at få en hest. Jeg ved, hvad det betyder. Og helt sikkert nøgler til boligen. Giv et varmt kram. Snak om lokale fiskehuller. Køb og salg af heste. Det har vi læst i en tidligere video. Se, det er Feline. Det er jo så hans søster. Så de ligner rigtig meget hinanden. Hun er også teenager. Så ja. Hun går også i skole nu. Og så tænker jeg, at du skal have noget mad. Nå, lad os komme i sving. Vi skal have Aurora hjem igen. Og vi har kun 22 millioner. Så hvis de har noget, de skal smide ud. Åh, Aurora. Du har noget, du kan smide ud. Den her. Gamle ostetoast. Jeg tænker faktisk også, at vi kan sælge rosen. Den kan vi også få lidt for. Fedt. Vi har også en eller anden bog her. Sæt sindet i fokus. Ja, ja, lad os bare sælge den. Lad os få os nogle penge. Og den... det er ikke meget, vi kan få den. Så har vi en tegning. Den får vi ingenting for. Hov, vi fik 95. Og det er jo nok, fordi vi ikke har særlig højt. Nå, Remy og... Hvad hedder... Den skal vi da have op herinde. Ja, lad os se. Remy og... Aurora. Mørktræ. Ah, den går lidt i et. Et gør den ikke op der til at ramme. Hvid. Ja, det tager vi. Så har vi den her. Og den kan man jo... ikke sælge. Det synes jeg da, man plejer at kunne. Sælge den for 70. Skal vi håbe, at der er noget bedre i den. Så kigger vi lige her. En masse billeder af hende selv. Vi skal have gemt den der med regnbuen. Ej, prøv lige at se. Hvad for en skal vi have? Den der. Jeg tror, vi gemmer den her. Og det er fra hendes fødselsdag.
hjemme i køkkenet. Jeg tænker bare, at vi sætter dem her, og så kan vi lige flytte rundt på det senere. Tilføje hvid ramme. Og så kan vi lige sælge resten. Yes, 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 yes. Godt. Aurora får lige lidt at spise. Og så kunne jeg altså også godt tænke mig, at du lige mødte Feline. En chef Gino. Der. 20. Ej. Vi kunne have tjent meget mere. Sådan er det. Sådan er det. Godt. Og du smutter ind. Lige hilser på hende. Det var dejligt. Hun er festabe og øbarn. Aurora, hun er virkelig, virkelig træt. Jeg tænker, hun lige skal sove. Philip, satte jeg ikke dig til at spise? For rester? Hvor lagde du tallerkenen? Nej. Vi har mistet en tallerken. Hun har den der. Okay. Sådan. Tak for det, Aurora. Skraldespanden med den. Han har lidt færdigheder, men det er ikke det vilde. Så det er super dejligt. Når du er færdig, så kan du lige dykke efter noget indretning. Der er nok ikke særlig meget at komme efter, men ingen lidt. Ikke ingenting. Men stop. Lidt er bedre end ingenting. Vi skal have den i skraldespanden derude, så du sætter den bare. Yes. Er der egentlig en skraldespand i huset? Jo, det er der lige der. Den kan man jo bruge til at tømme ned i. Har du lavet alle lektier? Det har du ikke. 50% gennemført. Okay. Det forstyrrer mig. Og det koster penge, men det forstyrrer mig, at det her ikke er lavet ordentligt. Eller hvad man siger. Godt så. Det er det. Jeg tænkte lige, hvorfor kan jeg ikke trykke play? Og vi har fundet et fjernsyn, ligner det. Nice. Du kunne godt lige tage et brusebad bagefter. Når du er færdig med alt det her. Nej, hvad nu? Aurora midt i en fase. For søren. Du har vågnet op for at være i en fase. Sov. Det har vi ikke tid til, Aurora. Det er fedt, der er så meget i. Det er virkelig dejligt. Men han trænger til at lige få lavet nogle sjove ting. Men det er der altså ikke lige tid til lige nu. Og du skal også koncentrere dig om skole. Jeg tænker, at Aurora, hun jo vil gerne være nektarbrygmester. Så jeg tænker faktisk, at hun... Nej, det er ikke her. Her. Nå, det kan hun ikke endnu. Jeg tænker, at når hun bliver ung voksen, at hun skal være nektarbrygger, så det er den der, hvor man så melder sig på rådhuset eller sådan noget. Jeg kan ikke lige helt huske det. Hvad? Er der ikke mere nu? Nu er containeren tom. Du må gerne tage et bad først, og så skal du altså også lave dine lektier. Hvor har jeg bare lyst til at købe gødning, men det skal vi ikke endnu. Ej, prøv at se, hvor hurtigt det går. Nej, hvor er det fedt. Mega fedt. Vi skal også have bistadet. Selvom bierne stikker, så er det altså bare virkelig godt. Kunne du ikke komme i dans? Altså, få lidt underholdning. Tænker godt, du kan vågne lidt nu, og så gå ud lige og fylde fodertruget, for vi bliver stadigvæk nødt til lige at have noget mad til vores lille søde hest herude. Og så vil jeg altså virkelig gerne, de kan jo ikke tjene penge nu. Jeg vil virkelig gerne have tjent nogle penge. Vi kan jo lige, han har rodet i skraldespanden. Please sig, vi har råd til en hest mere. Vi har råd til en hest mere. Nice. Okay.
Husk lige på 5.799. Godt så. Det husker vi lige på. Fordi jeg har egentlig tænkt mig, at vi går ind i lav en simmer og laver en hest. Og det kostede jo, nu kigger jeg lige her. Ring til Rangedyrbørsen 1.000 kroner at købe en hest. Og jeg kunne godt tænke mig, at vi går i lav en simmer og køber en hest. Men bare så jeg ikke glemmer det, så vil jeg rigtig gerne lige have købt en mere af dem her. Sådan her. Og så skal vi faktisk ikke lige huske på 5.799, for det bliver faktisk mindre nu. Sådan her. Kopier. Nå, det er jo selvfølgelig, fordi den der står i midten. Kan vi, kan denne her flyttes? Nå ja, det er. Kom, lad mig zoome ud. Thank you. Sådan her. Den er der så to af. Den vil jeg gerne flytte. Her over. Sådan her. Denne her vil jeg gerne flytte. Herhen. Ja. Og hvad er det, der flyver her? Åh, der er en halvvæg der. Den vil jeg gerne have flyttet. Eller hvad det end er. Derhen. Men hvad er... Nå. Den flytter vi herhen så. Åh. Jeg forstår. Det er da meget sejt. Men hvis nu vi flytter det her herhen. Ja, så skal den her jo så flytte med. Zoom ud, så vi kan flytte den, tak. Ja. Og så skal vi have denne her kopieret. Herhen. Hvad med det her? Kan vi så kopiere det herover? Sådan her. Nej, det skulle man ikke. Det skulle man ikke. Måske den her kopier herover. Ja, ja, prøv lige at se. Så har man dem her. Og, men den der skal så ikke være der. Og så lige en tak hen. Eller hvad? Okay, jeg håber virkelig, at jeg har fået gjort det rigtigt. Det ser godt nok ud til den her. Den er lidt indenunder. Kan man gøre sådan der? Jeg håber, det her det er fint. Men det er i hvert fald lige sådan, vi starter ud, tænker jeg. Og så venter vi lige med vinduer. Nej, det gør vi altså ikke. Vi venter ikke med vinduer. Det ser jo dumt ud. Den der drivhus... Her var du. Du skal også have nogle vægge. Og jeg tænker, vi skal have de der vægge fra det der... drivhuspakke. Men jeg kan ikke huske, hvad den hører ind under. Men det er vel egentlig en kit. Jeg tror, det er herinde et sted. Nope. Det var det faktisk ikke. Er det mursten? Hvad er det her? Betonvæg med blandet sand? Ah! Det tror jeg nu ikke, det er den, vi skal bruge. Jeg troede faktisk... Nej, jeg tror faktisk, det er den her. Næ.
Okay, nu gør vi lige sådan her. Pakker. Kids. Her. Diverse. Man skulle bare have kigget under diverse. Tror vi tager den her med bjælkerne. Sådan. Og også heroppe. Og så tager vi nogle vinduer. Hvad er det her? Hvad er forskellen? Den er nok mørk indvendig. Den her, vi tager to her. To her. Og så en lukket. Her. Og her. Og så vender vi om. Det er lidt forvirrende, når man ikke kan se den anden side. Her. Og her. Og så denne her. Her. Og her må det være. Ja. Yeah. Vi skal jo selvfølgelig også have de her bjælker indvendigt. Så lad os lægge dem herind. Og så håber jeg også, at de er på den anden side her. Jeg tror faktisk også, at jeg vil have de lukkede her. Nej, måske skal vi have døren. Kids. Oh, stop. Men vi skal også huske at gemme den her. Ja, fantastisk. Nu når vi er i gang. Jeg ved ikke, hvor den er henne. Den er nok... Jo, den er lige der. Jeg tror gerne, vi vil have den i sådan en lys. Jeg tænker, at den skal stå her bagerst. Og så har vi... Wow, planterne til at stå mere sådan her. Og det kan godt være, at vi gør den en tak større på et tidspunkt. Men så tænker jeg, at vi skal have nogle frugter og sådan noget her, så vi kan lave de her nektar brygning. Ej, hvor er det fedt. Nå, men så nåede vi frem til 3992. Godt. Og det tænker jeg er rigtig fint til at starte med. Åh, nu når vi sidder her, så har jeg lyst til at købe bierne. Kan man have bikuberne indenfor? Nå, ej. Så. Og holdt. Så går vi simpelthen ind. I lav en simmer. MC Command Center. Rigtig. Inden. Inden. Oh. Gas. Punktum. Full edit mode. Bare lige så vi er sikre på, at vi kan ændre alt det, vi gerne vil. Jeg har ikke gemt, så jeg håber ikke, at der er noget, der går galt. Hvor se, nu er den forsvundet igen. Ej, hvor er det irriterende. Ranger. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der er. Kelpie Disney er jo Auroras. Jeg tænker, at det bliver altså en hoppe, i stedet for, så Aurora har pigen, og Philip har drengen. Ja. Krævende. Disse heste har brug for masser af social interaktion. De vil ofte nærme sig simmer i håbet om at få lidt opmærksomhed. Modige. Disse simmer har ofte løvehjerter, der lader sig ikke gå på af dårligt vejr eller fare. De er også bedre til at klare sig gennem hestespring og hestetønder. Mega fedt. Aggressiv. Disse simmer gnævende. De opfører sig mere ondsindet over for andre simmer og ofte sværere at træne. Trods i disse heste er mere uregerlige under træning og langsomt til at udvikle. Hvad? Nej. Nå, men det er jo sådan, den er. Nu skal jeg ikke ændre mere på Kelby, som jeg tænker, at vi kalder for Mickey. Jeps. Her har vi Kelby. Og prøv lige at se, at det udstyr. Okay. Jeg tænker lige, at vi går på raserne først og kigger. Ej, hvor er de bare søde. Nå.
Altså, jeg er igen ikke den store hestepige, så jeg ved ikke så meget om heste, og jeg kommer bare til at hygge mig. Ej, hvor er den bare fin. Den er også meget flot. Det er nogle fine heste, vi har. Jeg tænker, at Auroras hest bliver en hvid en. Så den her, den er fin. Og jeg ved, at man kan gå ind, ændre hovedform, ører, snude og alt muligt. Men helt ærligt, så har jeg ikke den store mening med det. Men hvor er der blå øjne? Det er da meget sødt. Det der, det ser lidt uhyggeligt ud. Ja. Og så kan den få horn. Vi kan få en. Nej, hvor fint. En enhjørning. Men jeg tror ikke, at det er det, hun har. Det er meget sjovt, men ja, maletilstand. Det tænkte jeg faktisk godt, man måske kunne. Ikke at jeg er god til at male, men det var krop. Kan man også ændre? Hårfarve kan man også ændre. Kunne godt have lidt beskidte hår. Jeg har faktisk fundet en gradient til hårene. Ikke at jeg har installeret den, men det har jeg. Og så er der alle de her forskellige. Jeg tænker, at vi skal have det her. Og så skal det være lyserødt. Det skal være den der lyserød. Ja. Meget muskuløs er den her hun ikke det? Ikke hun. Den her hest. Jeg synes lige, den er lidt for muskuløs, den her hund her. Ej, altså. Og pandehår. Nå, hvor sødt. Ej, hvor er det cute. Og der er også flettet. Det kunne den godt lige være der i starten. Nå, ej, det er også sødt. Nå, lidt stridt hår. Og den er ingen hår der. Det kunne faktisk se lidt fedt ud, at det er sådan, at det lige var flettet væk fra håret. Okay, pelsfarve og mønster. Altså, jeg tænker jo hvid. Men det kunne også være meget sjovt med lidt en anden farve, eller lidt anderledes. Ej, det er også meget fedt. Så kunne man jo bare gøre den her, måske. Det ser beskidt ud. Det vil vi ikke. Der er sådan en dalmatinerhest. Og det her kunne også være fint. Hvad hvis vi så tog det som sådan lidt en lyserød? Nå, det er benene. Wow. Det kunne man godt. Det har jeg ikke noget imod, det her. Der er også den her. Eller den her. Er det Auroras hest, det her? Ej, jeg tror måske, at det bliver for meget. Skal vi lige se, hvad der ellers er. De er også. Ej, de er virkelig godt lavet. Jeg tror, at vi selv lige maler lidt på hesten. Så vi har den her med lidt lyserød skær. Tøjsæt. Og der er jo hverdag og ridning. Nå, så kommer der grime og sådan noget på. Nå, vi kan ikke vælge, det ikke er på. Det er bare fordi, jeg gerne lige vil se dem her. Nå, hvor fint. Og dem her, det med mønster. Ej, hvor er de flotte. Nå, ej, den kan jeg godt lide. Ej, den her kan jeg virkelig også godt lide. Okay. Jeg tror, vi tager denne her. Og så skal vi have. Jeg tror, vi tager lyserød. Jeg tænker, at. Hov, Miki. Jeg ville jo egentlig have, at du hed Mini. Hvorfor har jeg skrevet Miki? Åh nej, alle hendes. Dem her er også forsvundet. Krævende. Og modig, ikke? Det er jeg rimelig sikker på. Godt, vi fortsætter. Tøjsæt. Den lyserøde her. Og så tænker jeg,
at det ser lidt voldsomt ud, alle dem her. Men denne her kunne godt være sådan lidt en, nu tager vi på tur, min lille hest. Så tager vi afsted sammen. Det kunne man godt. Det synes jeg faktisk er rigtig fint. Hvordan det er sådan lidt mere, altså det her, der er en taske på og sådan noget. Selvfølgelig er, at vi skal på tur. Så er der denne her. Eller denne her. Den her matcher lidt det her sæt. Så kan vi få en hat på. En lille cowboy hat. Vi kan få en krone på. Hvorfor er der ikke nogen lyserøde blomster? Men nu kan vi ikke se hendes flatning. Der er også en sløjfe. Nå, det kunne hun godt på. Der er også en rose, som matcher kronen. Men der er altså ikke nogen lyserøde blomster. Så jeg tror, vi tager sløjfen. Så er der dem her strømper her. De er også meget søde. Det kunne vi godt have sådan nogen her på. Det kunne faktisk være meget fint. De er faktisk rigtig fine. Men jeg tror, vi tager de lyserøde på. Så har vi Mini Disney. Ej, hvor er hun fin. Så tænkte jeg lige, vi skulle male et eller andet. Der er nogle mærker her. Vi kan bare tage sådan nogle stjerner. Og så den her lyserød. Nå, så kan jeg lidt nemmere. Okay, lige snart jeg rammer ind i den her, så går den i stå. Man kunne godt have sådan en lille stjerne her. Kunne man ikke det? Eller skal være sådan en? Sådan en. Jeg kan godt lide denne her, fordi så er det lidt forskelligt. Men der er også, hvor man kan trykke på denne her, og så er det kun på den ene side. Hvad er det her? Udfyldningsfarve. Jeg tror, at jeg gerne bare vil have det på den ene side. Kan man dreje den lidt? Sådan her. Nej, ved du hvad? Jeg synes faktisk, det her det ser rigtig fint ud. Ja, det kan jeg godt lide. Der er også hjertet. Så kan man jo have et hjerte herovre. Sådan her. Og så dreje lidt. Og jeg vil gerne dreje den anden vej, tror jeg. Sådan her. Nå, se hvor fint. Man kunne også have givet den vinger. Hvad er det her? Og så kan man give den print. Ja, ja, der er mange muligheder. Wow! Nå, så udfylder man farven. Ah, ja. Nej, ikke fjern alle. Bare fortryd. En. Tak. Sådan der. Og her, der kan man jo så male med de her mønstre her. Jamen, det er så fint. Godt. Det er Auroras. Jeg tænker faktisk ikke, at vi skal gøre mere ud af Auroras Mini Disney. Men vi skal have en mere hest. Tilføj hest. Du ser ældre ud. Det er du ikke. Det er godt, men jeg vil gerne have, at du er en hængst. Er det ikke det, det hedder? Nej. Jo. Jeg troede lige, den stoppede. Hængst og hoppe. Fordi Mini er en hoppe. Ja. Hvad er det her? Nå, ej, de har ikke nogen forhold til hinanden endnu. Fordi at det her, det er så trykker jeg her. Det her, det er Mickey. Og Mickey har har vi jo lige adopteret. Jeg kunne godt tænke mig, at I ikke hedder Disney. Det behøves I faktisk ikke. Mini og Mickey. Nå, det kan godt være, at vi skal vente med at vælge det, til vi har valgt racen. Og jeg tænker ikke, at jeg vil gøre alt for meget mere ved den. Der er lidt for meget på. Jeg kan ikke, kan vi ikke se dig i hverdagstøj lige? Tak. Du behøver så da ikke have krone på. Det er også en flot hest. Den kan jeg faktisk rigtig godt lide. Jeg ligner sådan en rigtig arbejdshest. Hvad må denne her?
Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har lyst til at have en brun hest. En af de første sag... Åh, du er også meget flot. jeg tænkte faktisk lidt denne her, eller denne her. Jeg tror, vi skal have denne her. Hvad er du? Amerikansk saddlebred. Saddlebred, det må være engelsk. Jeg tænker heller ikke, at vi vil gøre så meget ved din krop som sådan. Men vi ændrer lidt din hår, for jeg tror, det er det samme som minis. Jeg tror også, at vi lader alt det her... Hov, det her, det glemte vi da at kigge på ved mini. Men igen, jeg kunne godt tænke mig, at den ser ud, som den gør her. Pelsstykket er så fint. Igen, jeg er glad for, hvordan den ser ud. Hver dag, jeg tænker, at de vil give deres heste noget afslapningstøj. Eller tæppe, eller hvad man kalder det. Jeg kan egentlig rigtig godt lide den her, faktisk, som den har på lige nu. Jeg synes, den passer rigtig godt til farven, for ellers er der den her, som lige skiller sig lidt ud. Men jeg tror godt, jeg kan lide, den falder lidt i et. Så skal vi jo så have det her på, og der tror jeg, vi tager en sort under. Og så tror jeg, ja, at vi har denne her. Synes egentlig, den er meget fin. Så kan vi jo have denne her til. Ja. Jeg tror ikke, denne her hest har pynt som det her sløjfeværk. Og heller ikke det her, tror jeg ikke. Nej. Jeg har faktisk lyst til at sige, det var det. Ja. Og de kan jo også komme ned og ligge på maven. Hallo. Og det er jo selvfølgelig sådan, at det er nemmere at male den på maven. Og ja, men det skal vi ikke. Nå, nu har vi kigget på det, så skal vi kigge på egenskaberne. Fri fugl. Disse heste trives uden dør og bliver triste, hvis de er inden for længe. Det kunne være meget fint. Intelligent tænker også er fint. Disse heste er hurtigere til at lære og udvikle, derfor alle færdigheder hurtigere. Som ekstra bonus. Bonus er de også glimrende samtalepartner. Det tænker jeg rigtig godt, fordi at Philip jo skal træne Mickey. Og den må gerne være intelligent rolig. Disse heste foretrækker at slappe af så meget som muligt, på grund af deres rolige sind, er de hurtigere til at udvikle temperamentsfærdighed, men langt som at udvikle atletisk færdighed. Det tænker jeg ikke, vi skal. Uafhængig kunne også være. Disse heste er glade for deres eget selskab, og har ikke brug for så meget opmærksomhed. Men denne her kunne godt lide samtalepartner. Venlig, disse heste elsker at være sociale. De er mere tilbøjelige til at have positive sociale interaktioner. Det kunne vi godt have. Energisk. Disse heste er fulde af energi. De udvikler atletisk færdighed hurtigere, men er langsomt til at udvikle temperamentsfærdighed. Den tænker jeg også, vi tager. Ja! Jeg har lyst til at give Mini rolig. Bare fordi, så er den lidt anderledes end den anden. Men jeg ved ikke, hvad jeg vil gå af med. Måske aggressiv. Ej, jeg synes, Mini skal ikke være aggressiv. Hun er rolig. Ja. Det tror jeg. Og så var det, hvad var det nu, vi skulle kigge på? Var det tøjsæt? Nej, der var et eller andet. Det var halen. Jeg har helt glemt halen og fødderne. Og det kunne være lidt hyggeligt med denne her, sådan helt løse. Så er der de her fire ting. Skal du have det, min ven? Altså, det kunne hun jo godt. Det har Mickey ikke, så kan Mini jo have det. Det kunne være sjovt at se, hvad for et slags føl, man får ud af dem her. Jeg ved godt, at tiden virkelig er ved at være gået. Men, åh nej.
Den nye færdighed temperament, som Miki har fået, begynder at hjælpe ham med at socialisere med andre simmer og heste. Jo højere færdighedsniveauet stiger, desto mere vil socialiseringen lykkes. Heste med høj temperamentsfærdighed er mindre tilbøjelige til at smide rytteren af og præstere bedre ved specifikke fællesskabsjobs og ved western pleasure, ridebanespringning og ultimative hestemesterskabers konkurrencer. For at holde øje med hestefærdighedsfremskridt, skal du vælge åben profil på Miki i forholdspanelet. Godt. Jeg tænker, at vi bliver nødt til at stoppe lige så stille nu. Og Willipan er jo hesteelsker. Det er lidt svært at holde øje med, hvad han gør, fordi at han hele tiden flytter sig. Men nu vil jeg afslutte den her video, inden den bliver alt for lang. Men nu har vi fået heste i vores let's play, i vores legacy challenge. Ej, hvor er det vildt. Det troede jeg ikke skulle ske. Men Aurora og Philip har fået heste. Så nu har de lidt mere, de skal holde styr på her i deres nye hjem. Og de er sukket af hjemmefra, og amen. Der sker så mange ting her. Men nu er det altså ved at være slut for i dag. Og hvor er de søde. Jeg kan slet ikke... jeg kan ikke holde til at gå nu. Jo, det skal jeg. Jeg har lyst til at spille mere, men tiden er simpelthen bare løbet fra os. Så tak fordi I så med. Husk at like og subscribe, hvis I kan lide, hvad I ser. Kan I have det rigtig godt. Hej hej!